Hver dag kl. 13 kommer der nye elpriser for de næste 24 timer. Og man kan næsten blive så nørdet med det her, at man går og venter på, at klokken kan blive 13, så man ved, hvornår vaskemaskinen skal køre i morgen. Altså her i familien, der snakkede vi i sommer, og vi kunne se, at energipriserne de var bare tårnhøje. Der kan jeg da huske, at vi satte os ned på terrassen og lige fik en snak om, at der var måske nogle steder, vi også kunne spare lidt på energien. Jeg kunne godt komme hjem klokken 4 eller klokken 5, når jeg kommer hjem fra arbejde, og så er der jo fem fjernsyn, der kører. Og der er og der er ikke nogen, der ser fjernsyn. Vores energiforbrug har vi reduceret med 27% i forhold til sidste år. Men den største besparelse har vi virkelig fået ved at flytte forbruget fra de dyreste timer til de billigste timer. Og den reduktion er på ca. 40%. Jeg synes jo, mange af de tiltag, vi har gjort for at spare på energien, det er sådan kommet til at ligge på rygraden. Altså, tidligere der satte vi jo typisk opvaskemaskinen i gang kl. 19, når vi er færdige med at spise. Nu tidsindstiller vi den typisk om natten, når det er billigst, og vi kan spare lidt på strømmen. Vi har blandt andet skiftet til LED-belysning. Det var egentlig noget, jeg var gået i gang med for 5-10 år siden, men dengang synes jeg, at kvaliteten den var for ringe. Altså lyset var simpelthen grimt. I dag er lyskvaliteten super fin, og besparelsen i forhold til konventionel belysning er meget stor. Men jeg kan godt være en lille bitte smule tvivl om, vi kan holde fast i de der gode vaner, vi har fået, hvis energipriserne på et tidspunkt bliver lave. Men jeg synes faktisk også, at i forhold til vores klima, har vi en forpligtelse til at spare på energien, også selvom vi måske ikke har den store økonomiske gevinst ud af det.